Vi sender vores kursister over til et sted, hvor vi ved, at tingene er i orden. Djøf er en faglig organisation med ca. 111.000 medlemmer. Vi bruger Ida Conference til vores kurser og uddannelser. Vi har vores eget kursuscenter herovre på Nørrevold, hvor vi holder mange af vores kurser. Men når der ikke er plads derovre, så kigger vi Idas vej, fordi de er super professionelle, og de leverer varen. Vi har et rigtig godt samarbejde med deres medarbejdere derovre. Vi har en fast koordinator, Tammy, og vi joker lidt med op i afdelingen en gang mellem alle burde have en Tammy, fordi hun holder os i ørerne og sørger for, at vi leverer det, vi skal. Vi sender vores kursister over til et sted, hvor vi ved, at tingene er i orden, og det kommer jo tilbage til os. Hvis vi nu sendte dem et sted hen, hvor tingene ikke fungerede, og hvor maden ikke var god, og så skulle vi nok få det at vide. Jeg er rigtig glad for samarbejdet med Ida Conference. De har nogle medarbejdere, som er super professionelle, og jeg er nødt til at nævne Tammy igen, fordi vi har et super samarbejde med hende, og hun sidder og koordinerer alle vores kurser, og det kører bare til UG.